På et tidspunkt så kommer der en mand til en landsby i Pakistan. En landsby i Pakistan. Og han spørger, hvad er forskellen mellem en muslim og en mu'min? Så en troende og en muslim, ikke også? Hvad er forskellen mellem en muslim og en mu'min? Så landsbyens befolkning siger, du skal spørge den her person, som er rigtig klog. Han bor derovre, spørg ham, så vil han forklare dig, hvad det er. Så den her mand, han vandrer den over til den her kloge person og siger, nå, jeg har et spørgsmål. Kan du forklare mig, hvad forskellen mellem en muslim er og hvad en mu'min er? Så siger han, jo, det er meget simpelt. En muslim ved, hvad Allah subhanahu wa ta'ala siger. Ikke også? Ligesom os alle sammen. Vi ved, Allah siger, lad være med at lave zina. Lad være med at drikke alkohol. Lad være med at spise svinekød. Lad være med at sove folk. Lad være med at bagtale folk. Bed dine bønner. Betal din almis. Tag til hajj. Besøg din familie. Hjælp dine naboer. Og så videre, så videre. Alhamdulillah. Men en mu'min gør det, Allah siger. Smuk historie. En muslim ved, hvad Allah siger, men en mu'min gør, hvad Allah siger. I virkeligheden, vi alle sammen, vi muslimer, vi ved det godt. Ja, vi skal bede, vi skal gøre alle de her ting og sager. Handler vi? Og hadisen. Hadisen siger, som Fatima Zahra salamullahi alaiha siger, dem, der handler, som vi befaler, de er shia. Ikke dem, der ved.